Så er vi tilbage igen. Altså, det kan vi bare ikke gøre for. Fuck. Fik jeg til. Nå. Men som I jo så kan se, så er vi tilbage. Og så, min ven, han opgradede det lige igen. Så er det endnu hurtigere nu. Som I kan huske, det her sværd. Det der røde et. Det er skidesmart. Men det er jo bare sådan der. Og der kan I så se et kæmpe isbjerg. Og det er så et, at vi har lavet. Ja. Og jeg tager bare gæs på jer. Alle sammen derude. Det er et, man bare kan finde sådan. Ja, og så I skal ikke være bange, det er bare falske zombier. Og I skal bare lige vide, at det er fordi vi har slået zombies til. Og det er rimelig irriterende, når man er inde i sådan en slot der. Skal jeg hilse at sige. Husk nu, man kan gå nedenunder i det der, min ven. Fuck. Hvor jeg fik et chok. Tak for et kaffe. Tak for kaffe.